Middelfart Kommune ligger åbenlyst midt i landet. Vi er begavet med en fantastisk natur. Vi har masser af virksomheder, og vi har mange stærke borgere, der kan og vil. Borgerne her er kendetegnet ved at være en meget sammensat gruppe. Vi har folk, der er ledere, vi har folk, der er på gulvet, vi har unge, vi har gamle, vi har folk på landet, vi har folk i byen. Så vi har sådan set en meget, meget sammensat borgergruppe. Middelfarts erhvervsklima er kendetegnet ved et helt særligt DNA. Det er det her nærhed mellem virksomhederne, den her, at vi vil hinanden, at vi har forstået, at kommune og erhvervsliv sammen skaber den her sammenhængskraft, som er nødvendig for vækst. Middelfart Kommune er kendetegnet ved, at vi sætter handling bag ordene så hurtigt som overhovedet muligt. Derfor har vi heller ikke ret mange politikker, men vi har helt konkrete indsatser. Vi har en 100-årig tradition for at have et samarbejde i byrådet. Så vi har et bredt samarbejde, brede konstitueringsaftaler, brede aftaler om budgetter og et rigtig, rigtig sundt samarbejdsklima. Vi tror helt grundlæggende på, at vi opnår mere ved at tale om løsninger sammen, i stedet for at bruge tiden på at slå hinanden i hovedet. Middelfart er en organisation, hvor vi har en meget ubureaukratisk tilgang til at arbejde på mange måder, og derfor er vi optaget af processer og resultater, og ikke bare det med at producere en helt stak glittet papir. Vi har et byråd, som er rigtig gode til at sætte en klar retning, og som også har tillid til forvaltningen. Og det gør, at vi får en dynamisk organisation, hvor vi også har plads til at være modige. På rådhuset der sidder direktionen tæt sammen i et åbent kontorlandskab. Det er en klar fordel, fordi vi kan vende store og små sager løbende. Det ligger i vores DNA, at vi samarbejder tæt mellem kommune og virksomheder. Huset her, vi står i, er bygget mellem kommune, private virksomheder, private investorer. Og sådan kan man finde eksempel efter eksempel rundt i vores kommune, hvor virksomhed og kommune arbejder tæt sammen, også om fællesskabsløsninger. En kommunaldirektør skal være i stand til at lytte på, hvad virksomhederne vil, men også være i stand til at udtrykke, hvad kommunen vil. Og det er jo krydsfeltet, hvor det mødes, at vi skaber løsninger sammen. Vi har et meget, meget tæt samarbejde med de andre kommuner i Trekantområdet om erhverv, bosætning, attraktivitet, infrastruktur. Men vi har også samarbejdet mod den fynske side med de fynske kommuner om f.eks. turisme. Og det at arbejde på tværs af kommuner med tætte relationer er noget, der er meget, meget vigtigt for os. Altså mit største ønske til en ny kommunaldirektør er, at vedkommende forstår den her sammenhæng og samskabelse, vi har mellem kommuner og erhverv. Det, at vi forstår at kigge på mulighederne frem for at læse regler og regelbøger. Den her fleksibilitet, der er med til at skabe en vækst i området, fordi væksten er grobunden for, at vi kan skabe mere velfærd. Det er vigtigt for mig, at den nye kommunaldirektør ser muligheder og viser engagement. I de store, tunge sager har jeg brug for, at kommunaldirektøren støtter mig og både giver med- og modspil. Jeg har brug for at arbejde utroligt tæt sammen med kommunaldirektøren. Det handler om at kunne lave sparring om de daglige beslutninger, men også at kunne en gang imellem bevæge sig op i de højere luftlag og lægge de overordnede strategier. Og det at have et tæt, tillidsfuldt samarbejde, hvor man kan vinde stort og småt, er utrolig vigtigt for mig.